TV2 Salto. Og det er sgu noget, der vil noget, det der. Så er der traktorpulver. Det er fed. Det er fed maskineri, de der. Gas. Det er ærgerligt. Jo også en særdeles erfaren herre i det game her. Ja, og nu er man slet ikke tilpas, og det er faktisk ikke noget tvivl om det. Og det var desværre den, den slæde, træklængde, der bliver skrevet, som blev resultatet lidt her, og kommer ikke ud igen. Vi hopper videre til Holland igen. Just a goal, they said, you have 4-1 attempt. That means in the European Championship, you have always two attempts. That means you can make a mistake or something, but we in the Netherlands and Europe, it's normal that you have one attempt, so that's okay for us. We have only a new thing, that's the Vitas tires. We draw already a couple events with the Vitas tires in the heavy modified, but now also in the modified. Last week was the first time, so it's a little bit difficult for us. Depends with different, a lot of years, but hopefully we get it under control. På grund af vejrforholdene, og vi har haft plastik af kun mange gange ud, så se, at det er nok, at vi snart skal stå, skal vi gå ned, og så er det simpelthen besluttet resten af dagen, at man ikke kan det blive op. Og vi er så også derfor, at vi ikke får black power og red power. Til gengæld så har jeg ikke tænkt mig meget, at der heller ikke er noget, vi med at nøjes med et besøg. Det er, ja, det er pulling, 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 trotter pulling, det er trotter pulling. Der har vi jo brilleren, ingen anden. Der har vi trotter pulling fra ingen anden, så er der vind. Kratzerpulling, det jeg tror, der står 2019. Germany, det er Tyskland. Germany. Det er 10 millioner, de har brugt. Så er der fuld pool. Thank you.
Det er nok den fedeste sport. Så har vi jo fra Danmark Black Power. Står Danmark Black Power. Så er der fuld pool. Så er der snart fuld pool. Nej, det sker bare ikke. Der sker simpelthen det, at dækket spinder rundt i fælgen. Der sidder ellers rigtig mange steder en masse små skruer, der bliver brugt ind i fælgkanten, og så i dækket, for at det ikke skal spå rundt. Men det ser ud som om, at de simpelthen knækker, så det røgen er simpelthen dækrøg. Ja, det ser ud som om, at det er ved at blive vredet af fælgen. Prøv at sige, den langsomt den spinder af der, så er der bare lidt heldig, at han ikke... at den ikke falder af, at han simpelthen mister, at dækket holder trykket. Hold! Jeg tror næsten, den brænder sig nærmest fast i bordet der. Ja, gumlet smelter nærmest fast på fælgen igen. Hold da op, altså. Og hvis man kender Wim Fingering, som stod her, så ved man, at han er rasende nu. Og ja, det har også kostet en skade, kan vi se. Ja, fordi han kommer helt op i omdrejninger. Og det kan godt ske, at det er gået lidt hårdt ud over nogle af motorerne der. Jeg ved ikke lige, hvordan man sætter tekst på. Det er ikke tekstet det her program. Jeg ved ikke lige, hvis der er nogen, der ved, hvordan man dansker tekster. Så er englænderen på banen igen. Brit i land. Clayton eller Clays eller hvordan de... Hold kæft, det er nogle ord. Det er nok den fedeste sport. Åh, det er den fedeste Clays. Jeg
tror det er Green Motor, Ram eller Green. Sidste gang de kan sgu også noget. Ja. Giv den tegnet, gas! Sjette plads til Danmark, syvende plads. Tyskerne, første plads. Anden plads til Holland. 2019. Til Danmark. Svenskerne. Der er jord, der springer. Sporten er meget større ud end. We hope the first place, but we have a very tough competition, and the track is a little bit tricky, so yeah, we need a little bit luck, but it's possible, I think. We need a little bit of luck. Det gør man jo altid. Vi behøver rigtig meget held. Og det er, der var et par få træk her, og John Deere var første gældende trækker med den udkendte sædgivning. Der står nogen og tænker, hvad fanden er den virkelig så stærk, fordi nu får vi, hvis det her ellers en af de, ja, runaway, det her plejer at levere gode resultater. Det burde være en top 5 traktor et eller andet, ja. Og så ikke lave fuld pulle. Nu tror jeg nok, der står et par dommer og tænker, hvad, der ramte vi nok ikke helt rigtigt alligevel. Måske gjorde vi alligevel siden for svært træk. Ja, men det er også svært, fordi så er det altid der, når solen lige begynder at gå ned, og i forhold til, om kæft, den er flot, den udholdning af traktor.
og nu holder jeg tak til det helt vildt, nogle af dem skal tage farver. Minipower, altså for Holland. Lige en tand for stram i elastik, den kæde der, eller den der slæde der. Men så lad os kalde det pull-off med det samme. Ja, det kunne man godt. Det er jo det, det går. Det bliver stadigvæk den, der trækker længst. Og igen en major her fra England, Major Madness. Og man kan se jo med det samme, at det er jo sådan en helt kæmpe traktor at se på. Ja, der er mange. Og det er den frugt med jorden. I kalver eller hvad de der sidder. Vi ser det i øvrigt ved flere af traktorerne. Det kan godt lige tage snakken om alt det vand, der ligesom kommer ned ud af de her traktorer. Hvad er det, der foregår der? Ja, men de fleste, når det er, alle sammen kører med filterkugler, som er med vand i for det her køleelement. Det har vi i svenskeren. Og samtidig så bliver der bare på vej tryk på, så der kommer en, et overløb af, men det er altså bare almindelig vand. Green Dragon fra Sverige. Og der kan man se, at han har også taget ørepropper ind. Ikke en dum beslutning. Var en af prøvetrækkerne, tror jeg, som kom ind og lavede sin gældende træk. Men jo heller ikke noget, der truer Michael Galsgaard fra Danmark på den forløbige første plads. Indtil videre den eneste, der har leveret et fuldt guld. Ja, Michael, han kan stå nu her og så bare holde øje med det tærte målflag og så se om... være spændt på, om der overhovedet bliver en pull-off, eller det her, det er pull-off, det der bliver gældende. Her er DVB Rednecks fra Holland. Kommer heller ikke ud over et ternet flag. Det er meget muligt, Michael Galsgaard, at der er 8, der kan løbe med sejr. Men hvis bare du er en af dem, så tænker jeg også, at det er helt udmærket. Og her flammer op af udstødningen. Og i posterklassen, der hedder det jo 510 kubiktommer, maksimum, og 8,3 liter slagvolumen. En enkelt turbolader, hvor de kan få. Den kan så til gengæld være lige så stor, som man kan få plads til, og den passer til opsætningen. Ingen begrænsning på brændstofpunkt, og heller ikke begrænsning på brændstofpunkt. Og fed undtag. Innovator 2 fra Norge. Her er Norway. Norway. Solbrille, vi sidder på sin hjelm her. Ikke rigtig nødvendigt, det der, vi har. Værmang og både fremplads og fart. Fede billeder her, hvor vi ser det i super slow. Her har vi tabt ham for Norge. Så er det jo Blue Power, og så er vi pludselig tilbage i Danmark. Vi er tilbage i Danmark. Blue Power fra Aulov. Det er faktisk resten af teamet, så det er der. Ja. Og med en ny chauffør på den her sæson. Ja, det har været gamle Niels Damgaard, der har kørt det nærmest altid. Det er så lang tid, jeg kan huske det. Jeg har også fået traktoren til at køre på godt igen, og det hele er rigtig fint sæson. Og der har vi valget, men ikke så cool. Og en rigtig Ford. Oh. 75,5 meter her. Blue Power fra Danmark. Det var det større havet, det der sættede til. Åbent hus i motorrummet. Lige nu ser det jo godt ud, men altså, vi mangler stadigvæk de bedste faktorer. Mange af dem i hvert fald, så jeg tror, vi ser flere i pull-off. Det er det længste træk jo, kan man sige. Her, hvis ingen kommer over 100 meter, så er det stadigvæk den længste træk, der vender. Men selvfølgelig for spændingen og for publikum, så er jo altid skønnest, at nu har vi finalen, og der er fire traktorer, der kan vinde. Det er klart. Det er spændingen stiger jo. Ja, han står og trækker i land nu. Nu kan han godt se, at der er 8 traktorer, der kan tage. Det var måske alligevel for fisen at sige. Jo, men også med altså, publikum, og vi vil selvfølgelig også hellere se en pull-off. Det har han ret i. Med en 3-4 eller de 8 traktorer. Ja, det er stærkest, og så kunne det afgjort der også. Det er rigtigt. Men et eller andet sted, så får vi det bare afgjort. Det tager tidligere her. Det er andet, der er sjovere. Jormax fra Finland spider også... Finland. Max
Kjord. Finland. Ja, Suomalainen, eller hvad det er, det finsk. Finland. Finland. Nederland. Så er der Nederland, tror jeg nok. Er det ikke den på Nederland? Jo. Han har også været med i mange år. De har været med i mange år, ja. Og Ted Nicholson på rattet i dag, men tidligere, der var det farmand, der sad bag rattet, står nede på sidelinjen nede ved starten og holder øje med, om ting lige nu er, som det skal være. Og det bliver til Brexit, det der. Der er ikke noget medlemskab. Nej, jeg tror, der var mange, der ville være glade for, hvis bare man kunne få det afgjort på den måde, så var man da videre jo. Men her, Ted Nicholson ligner måske derovre i købet Boris Johnson, eller det er sjovt at sige, den tror jeg lige, vi skal tage med ham. Davis Neibær fra Holland. En af dem, som jeg godt forstår, Michael, han kigger spændt nu, som en af dem, som godt kunne komme deroppe af i nærheden af jer. Sad Michael Galsgaard med det foldede hænder. I gang med at bede til de højere magter her. Her det bliver uroligt, det der. Det er utroligt. Slet ikke fat, slet ikke bid. 82 meter. Michael Galsgaard krydser fingre. Det kan være, at de foldede hænder, de hjælper alligevel lidt der. Ja, men der er mere mellem himmel og jord. Det danske publikum, de har vist nok uret lund, tror jeg. Redline, danske Bredal Brothers. Sædgængen er hård, banen den er fedtet, banen den ser ikke på at blive bedre, den falder hård, den bliver dårligere og dårligere. Men ja, vi gør så godt vi kan. Vi satser lidt i dag og håber på, at det bliver rigtig godt. Der er nærmest heller ikke andet for, end at satse. I den alt, der er, og alt erfaring. Fedt billede, vi har dernede for. Kom så. Nej, det var slet ikke. 72 meter og 78 centimeter til Bredal Brothers. En af de jo rigtig flotte traktorer her. Super flot dekoreret. Det må man sige. Der er noget, det er sådan en traktor, man godt kan gå meget tæt på. Jeg får lige en klapsalve fra publikum her. Det må man sige er ret imponerende. Very tough competition, and I think our starting position not very well. And I see the distance going, not so farther and farther, but less than the winner. So it's gonna be very hard. But we only come for the win today. Change something with the setup, we think. We don't know what exactly, but. Så er det ret tapuling. Ja, Julian slår visiret ned her. Det er en af dem. Træt tapuling. Joker her, men det ser os, jeg tror, at Tobias han var lidt ind, det ser ud som om, at baneforholdet i de her, altså, de er ikke bedre, når de kommer ind i klassen. Nej, det gør de ikke. Der er lige et stykke op til det tærende flag, vi kan se der i højre side af billedet, ja, der er langt op. Åbner en kølerhjelm her, så vi kan se, om der ikke er en udbrud. 93 meter og 21 centimeter til det gjorde han så lidt alligevel, Rasmus Højen. Det kunne være wet wear. Code Red, så er vi i Belgien. Belgien.
Belgien. Belgien. Så ved jeg i hvert fald, at det indtil videre må være en sølvmedalje om ikke andet. Ja, så er det Green Star fra Danmark. Klassen sidste traktor, tror jeg. En af de sidste tilkommende krogstokker i den danske DM-serie, der også fik sig kvalificeret til Europamesterskabet. Men hvis man ser på statistikken, ser på tallene, det er jo ikke en traktor, der burde kunne tro ud. Så vil der være nogen, der bliver overrasket for dig. Og se der! Green Star leverer 76 meter i 11 cm, og det betyder jo altså, at manden her, Michael Gjelsgaard, og hans marker, Rasmus Højen, løber med det europæiske mesterskab. De eneste, der leverer et fuldpuls her i Pro-stokken. Det bliver fuldpuls i Danmark. Startlisten er jo på lodtrækning, så der skal også en lille smule hen i det. Og i dag var de så heldige, at de var egentlig første, når baneforholdet lige nu ændrer sig. Vi går klar til næste klasse, og nu, mine damer og herrer, skal I have tandbeskytter på. Vi skal til Heavy Modified. Tre danske traktorer er med, og nu bliver det virkelig for alvor. It's a tough competition today, because all tractors come in. Almost every tractor came in here. Track is, I think it's a good track. Today, there are two tractors away to be full calls. Probably we also make a full call here. Yeah. The only thing is we are going to try new tires. Different brands. It's the Bronco tire. So we will see today what it will bring us. So you have to get away. It's a trot attack. Ja, Fenrir er jo et forholdsvis nyt, trods alt dansk team, men jo virkelig dygtig. Men allerede med titler, et Europamesterskabstitel, Eurocup, og så de har noget at have det i. Og jeg er også sat op til, at de skal have en med fed. Og når også er placeret, det må altså være klokken. Med den bedste
alt det bedste teknik, kompressor og indsprøjtningsanlæg, så er vi på den anden side af en halv million per bøl. Den er rigtig, rigtig svær. Og vi er jo underdog, altså, men De er fede. Så kom løbende her i sine gummistøvler. Leif Lillebrors hjælper. Jo, i øvrigt en interessant detalje, at Leif, der jo er tæt på 2 meter høj og vejer det samme som uden tørretumler, er kaldt for Lillebror. Bare med VO.